Alessia Leskovic, og jeg er her på Prammerna, The Heart of Yoga Studio. Og det her sted, det betyder utrolig meget for mig, fordi det er her, jeg bliver grounded. Det er faktisk også her, hvor jeg arbejder rigtig meget med at finde ind til mig selv. Finde ind til mit hjerte, og faktisk den feminine side, jeg arbejder med. Hvor jeg normalt faktisk er kendt for at være en fighter og ishockeyspiller, og jeg kan det hele, men skal jeg være helt ærlig, når jeg kommer herned, så er det faktisk her, jeg finder min feminine side, bløde side af mig selv.